November i København. Tusindvis af blade, og fanden, han er løs i Laksegade. Men jeg er da ligeglad, og jeg gør ting, jeg tror, de fleste af mine venner, de vil have. For jeg danser og danser alene rundt og nyder livet, nyder lidt jazzmusik. Har opført mig lidt flabet, fundet grydeskære ud i skabet, lavet trommesæt på køkkenbord i vores 45 dele tor. Hygget mig i boxershorts og hjemmesko til Kind of Blue. Har fået rykkergebyr for noget, jeg åbenbart ikke har fået betalt endnu. Har drømmet om en mening med at være her, og et kommercielt gennembrud, hvor jeg kunne leve bare af at lave CD'er. Har danset og danset alene rundt, har nyt liv, nyt lidt jazzmusik. Har opført mig lidt flabet, fundet grydeskære ud i skabet, lavet trommesæt på køkkenbord i vores 45 dele tor. Og jeg har følt mig frem, har set ned på Peter Fabers gade, set en voldsom trængsel og alarm. Og jeg har danset mig varm og hørt, at Ida hun kunne synge med. Danset og danset alene rundt, har nyt livet, nyt lidt jazzmusik. Har opført mig lidt flabet, fundet grydeskære ud i skabet, lavet trommesæt på køkkenbord i vores 45 dele tor. Bip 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 b